Ja, men jeg skyder en til, for det der, det er dårligt. Ja, jamen, det er den, der tæller. Ja, den var lige en ja, det var lidt bedre. Lidt bedre. Lidt bedre. Lidt flad. Ja, det var rigtig unikt. Det var mellem mine to. Ja. Men jeg skulle være højere om. Ja. Ja, det er for højt. Også for højt. Vi er lidt kolde. Ja, jeg kan godt mærke, at vi er kolde i dag. Ja, Magnus kan. Magnus kan. Så. For det du er ny mand. Så skal vi se den nye mand. Skal vi se den nye mand. Okay. Så får du altså ikke mere hjælp. Vi var alle sammen om den højde dernede, hva'? Ja. Og det var helt siden af. Det var der Magnus, han skal altid være lidt for sit slå. Det er tåler til helt lortet. Ja. Vi skal lige for landet alle sammen. Ja, øvebøv. Og vi starter på 42. Jeg skriver 42, mand. Det passer bare. Jeg er ikke helt vågen, hva'? 42 point. Ja, det må du sgu ikke. Sådan. Så må der hives. Har du styr på det, Svend Aage? Ja. Kan jeg få øjenavnet? Svend Aage. Sådan Magnus. Uni. Og Teddy med hatten. Tag det. Ja. Teddy. Tak så mycket. Velbekomme.